Så Anders kom fisk på. Endelig. Hvad var Anders? Åh, så vil vi se, hvor stor den er den her gang. En lille smule større. Den er lidt større end dem, vi har fanget sidst. Det er smukt. Jeg pakker den her væk. Øj, den er flot, den der, Anders. Du stikker bare ned i vandet. Må den gerne komme ned i vandet? Er du sikker på det? Jeg tror, jeg stikker ned i vandet. Og det ser der. Øj, så skal jeg på her. Ej, den er flot, den der, Anders. Det er sindssygt, den er flot. Du bare ned i vandet. Jeg tør ikke. Gør den ikke det? Ej, men det er flot, Anders. Smukt.